Velkommen til den her digitale gennemgang af, hvordan vi får opstillet et budget. Her er slutmålet sådan set, at vi har fået lavet et budget, der regner alting ud for os. Vi starter lige helt fra bunden af. Herover der har vi noget faste udgifter. Det vil altså sige ting, vi kender prisen på hver måned. Det er husleje, det er elforbrug, det er internetforsikringer osv. Og så har vi nogle andre udgifter hernede, som for eksempel mad og tøj, der godt kan variere fra måned til måned. Til sidst hernede har vi vores indkomster, vores løn og vores SU. Jeg vil prøve at vise lidt omkring, hvordan vi kan få Excel-arket til sådan at regne de fleste ting ud. Også hvis der skulle ske nogle ændringer, så kan vi gå ind og plotte det direkte ind, og så regner den selv alle ting ud. Her har jeg prøvet at opstille nogle lidt, fiktive tal, kan I se, for husleje el. Jeg har bare plottet et eller andet ind. Jeg vil bare vise principperne i, hvordan vi udregner det. Hernede der skal vi have regnet dem alle sammen. Vi skal altså have lagt dem alle sammen, altså adderet eller plusset dem alle sammen. Den nemmeste måde at gøre det på, det er lige at markere dem alle sammen. Og så gå op og finde det her epsilon-tegn. Det er lidt forskelligt for Excel til Excel, hvor man finder den henne. Men det er generelt den her, man skal kigge efter, eller den, der hedder sumformlen, altså SUM. Man klikker på den en enkelt gang, og som I kan se lynhurtigt, så regner den selv ud, hvad vores samlede udgifter er her. Den lægger dem simpelthen sammen. I kan se, der er en enkelt en, der står 0 ved her, og det er fordi licens, den ved jeg ikke rigtig, hvad koster per måned. Jeg har kun kunne finde, hvad den koster per år, som jeg har over i den her sådan kolonne. Jeg ved, det koster 2400 kroner per år. Og så har jeg faktisk sat Excel til selv at regne ud. Det giver 200 kroner per måned. Jeg har simpelthen sagt, at den skal tage det her tal og dividere med 12, fordi der er 12 måneder, sjovt nok. Smart måde at gøre det på, og ligeledes så kan vi altså få den til at regne den anden vej rundt, kan man sige. Vi kan sige lige med, jeg vil gerne vide, hvor meget jeg bruger i husleje per år. Så klikker jeg på den her celle, så ganger jeg med 12. Det er nemt at gøre. Man kan sige, at man kan gøre det hele vejen ned, sige gange 12, eller man kan bruge det smart. Når man har gjort det en gang, så kan man lige gå ned i hjørnet her. I kan se, at den ændrer sig fra hvid til helt sort kryds. Og så kan man simpelthen trække nedad. Nu vil jeg ikke lige trække ned over min licens. Der er nogle gange, der går lidt galt her. Jeg trækker kun herned til, så laver jeg den lige igen hernede, siger jeg lige med den her gange med 12. Går ned i mit hjørne hernede og trækker den ned. Sådan der. Jeg har valgt at sige, at alle mine udgifter, dem vil jeg gerne have markeret med rødt. Det er bare at gå over og ændre den til rød skrift. Det er ikke noget, der er så vigtigt. Det kan man sådan set gøre hele vejen ned, og det har jeg gjort her, kan I se. For andre udgifter plottet ind, hvad jeg regner med, man skal bruge. Få den til at summere det sammen, altså lægge sammen hele vejen ned, hvad koster det. Og så har jeg lavet den her udgifter i alt. Det har simpelthen taget vores faste udgifter plus vores andre udgifter. Og hvis man gerne vil have den til at gøre det automatisk, så trykker man simpelthen lighedstegn. Går op og trykker på den her op, altså vores faste udgifter, summen af dem, plus vores andre udgifter, summen af dem. Nemt og hurtigt at gøre. Nu skal vi så ned i bunden hernede, I skal kigge på. Vi har vores løn og vores SU, og så har jeg skrevet det, der hedder balance nede i bunden, og det betyder altså, har jeg overskud eller underskud? Kan jeg leve for de ting, jeg har tastet ind her? Får jeg penge nok ind i kassen? Og der skal vi simpelthen sådan set bare have taget vores indkomster minus vores udgifter. Starter altså med et lighedstegn igen, så tager vi vores løn plus vores SU minus vores udgifter. Og som I kan se, sjovt nok, så har vi 40 kroner i overskud per måned. Her kan man igen få den til at regne det ud, også fra per år, ved at lige gå ned, så den bliver sådan en mørk firkant. Træk over. Ja, jeg har så 480 kroner i overskud per år. Det var sådan lidt hurtig gennemgang af, hvordan man opstiller et budget i Excel.